Bring the action. When you have this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 보이지만 볼 땐 노는 여자.
Vi sidder her i klassen og spiser vores mad, og jeg har lækker madpakke fået med i dag. Mandarin, agurk og knækbrød og fastelavnsbolle. Det er bare sagen, så vi synger denne sang. Vi spiser frokost i skole. Frokost, frokost, frokost i skole. Frokost, frokost, frokost i skole. Frokost, frokost, ja, det er lige hvad vi gør. Nam, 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 vi spiser frokost i skole.